Så det er lækkert nok. Så nu er jeg klar. Jeg kan slet ikke høre, hvad du siger. Det er bare den der opdatering, den tager lang tid. Er du ikke opdateret endnu? Så kører det hele. Er du stadig ikke inde? Sådan der. Ej, der er en halv time til, han var. Er der en halv time endnu? Wow. Er der en halv time endnu? Eller hvad? På det snak. Skide godt. Nå. Så spiller vi noget... Det var sådan, vi spiller bare noget sniper shootout vi to. Solo! Så kan jeg jo selvfølgelig ikke se nu, hvis der er nogen, der... skriver og kommenterer eller et eller andet.
Nå, så er det også på tide, jeg springer nu. Ude i det blå, kun med klippen klapper på. Og det var bare blevet junk. Det lækker fucking meget nu, mand. Jeg er klar, at du sidder og streamer. Ja, jeg streamer på både Twitch og på YouTube, jo. Ja. Min computer jo sådan har aldrig nogensinde lækket så meget, som den gør nu. Den er bare lag spike. Okay, men 10 meter efter at jeg har løbet forbi en ting, som jeg skal tage op, mand, så samler den der op. Det lader jeg godt noget, du snakker på. Hæ? Det lader jeg godt noget, hvor mange du snakker. Åh, den er et. Du går altså clean igennem, den lager overhovedet ikke, når du snakker. Der er ikke noget lag overhovedet. Det er bare det ene klap, kan den tæppe sig. Jeg synes, der har været andre. Åh, men det her er jo også, men det bliver natten, og jeg kommer i krig. Ja, man lægger så meget. Ja. Det her, det bliver noget rigtig B-skub. Jesus Christ, med en lag spike. Fuck det der shield der. Ej, ved du hvad? Jeg skulle hellere have shielden, jeg vil have impulsgranater. Det kan redde min røv på den lange ende. Ej, man. Kasper, i går gør... Nej, i forgårs. Forgårs er det går, det kan jeg ikke huske.
Jeg spillede PUBG, mand. Jeg har ikke spillet PUBG i sådan der 2 måneder eller sådan noget, så 3 måneder. Ja. Så kom jeg på fucking 7. pladsen, mand. Når jeg får 6 kills eller sådan noget. Og normalt så var jeg bare trash til det, mand. Så spiller jeg lige en gang sådan der efter 3 måneder, jeg ikke har spillet. Og så er jeg bare fucking vild, mand. Sniper dem bare. Der krig derhen. Det jeg tror, det er fordi, jeg har spillet så meget Fortnite. Så stille, så stille. Lækker, mand. Øj, ja, mand. Alle skuddene rammer han bare med, mand. Fuck nej, det der, det er fucking cheating. I don't care. Hvordan kan han ramme med alle skuddene, mand? Ja, det tror jeg sådan, det er godt, du kan regne med. Du må lige se til, når du er kommet ind, jo. Ja, der er 20 minutter. Så må jeg gå ind og ændre lidt på mine indstillinger på spillet, sådan, så den ikke lagger så meget. Men jeg spiller stadig med 60 fps, så det er fint nok. Ah. 55. Det fik nok. Wow, mine FPS, men de er bare all over the fucking place. Jo, jeg spiller stadig med omkring de der 50-60 FPS, så det er fint nok. Selvom min OBS den sagde, at jeg ville køre med, at jeg skulle spille med 30 fps. 60, hvis det er muligt. Du også skal hoppe Anarchy eller Fatal. Så kan vi finde vej, der var det. Og virkelig ikke et våben ovenpå eller op på loftet. Endelig et våben. Der er lige en, der løb ind i huset. Jeg er lige løbet ud af det. Jeg har lootet hele huset nu. Nej, det var der en anden, der gjorde derinde. Jeg løber bare væk. Jeg laver et kylling move. Jeg kan ikke engang se den, mand. Der har været nogen her. Der har været nogen derhen. Hvor er henne?
Yo! Jesus Christ, man. No respect for the gaming. Det var godt, at jeg lige skulle ind og... Så lægger den heller ikke lige så meget. Everybody in the club getting tipsy. Okay, jeg spiller også 1600 gange 900 display resolution. Nå. Så er det nok derfor den. Jeg har nogle minutter til, når vi går og færdig. Wow. Jeg skal lige ind på YouTube hurtigt, for at være helt...
Jeg er allerede hoppet. Jeg ved ikke, hvor jeg er tæt på. Jeg er helt ved Wailing Woods, mand. Sådan noget snotte-biskopperi. Det er pis. Der er det altså. Det er sgu pis, det. Det er det sgu. Det er sgu noget pis. Jeg skal nødt til tomato. Åh. Oh. Det var lige... Hvor fanden er jeg henne? Åh, oh, jeg skal den vej. Hvad er du? Sådan en har allerede. Ah, ja. Og ja, det er mig selv, jeg sidder og kigger med på YouTube. Okay. Der var hat og briller herhen. Ingenting. Simpelthen natter. Der har der været nogen heroppe. Der er krig herhen. Eller i hvert fald har været. Ej, mand. Han var en one-shot kill.
Han havde 10 HP tilbage, mand. Det er nært, det der. King of Tomato Town. Som Johnny Gade ville have sagt det. Easy kill. Easy kill igen. Ja.
essentials. Wow, really? Åh, oh, fik jeg fjernet hans skjold, det gjorde jeg da. Det var da dejligt. Væk med hans skjold. Sådan der du. Bum bum da du. Tjekkerligge, tjekkerligge, ciao, ciao, ciao. Så mangler jeg kun explosive weapon eliminations. Nå. Nu starter vi streamen lige lidt igen.